Vi er taget til Kildehusvej 10 i Odense SV for at besøge Odense VVS og tale med VVS-mester Bjarne Lambæk. Odense VVS er primært et firma, som laver mindre serviceopgaver, tilbygninger og bageværelser, køkkener, alt spjælarbejde, radiatorer, veksler og alt, hvad der egentlig har med VVS at gøre. Bjarne Lambæk kan for eksempel invitere kunderne på inspirationstur i sit nye showroom. Vi tager ud til kunden først og får en dialog om, hvad de kunne tænke sig. Så laver jeg et tilbud, og så inviterer jeg dem ud til en kop kaffe, og så går vi tilbuddet igennem, og så går vi i showroom, og så viser jeg dem de ting, som jeg ligesom har forestillet mig, at vi kunne bruge i deres rum. De kan prøve at lukke en låg op, rive lidt i en skuff, åbne et blandingsbatteri. Men ellers så får vi det hele snakket igennem, og får det hele på plads. Både VVS'en og murarbejde og tømmerarbejde, brugskabiner, blandingsbatterier, skab, alt. Og så havde de en fornemmelse af, hvordan deres bageværelse det vi kom til at se ud. I forbindelse med etableringen af kundens nye badeværelse, stiller firmaet en trailer op med et komplet badeværelse i hele byggeperioden. Som noget af det sidste, vi har fået, så har vi faktisk fået et SensorBoss, et toilet med skyld, som de kan se i vores kundetoilet, så de også kan prøve det, hvis de skulle have lyst. Det er også muligt at benytte VVS-mesters badearkitekt for at opnå den helt rigtige indretning og med det rette design.